uden at være for filosofisk, kan man sige, at det ligger i menneskets natur, at det, der er svært at få fat i, det vil vi gerne have fat i, og vi er villige til at betale rigtig mange penge for det. Men hvad er det, der gør, at netop diamanter er så dyre og sjældne? Det vil jeg finde ud af. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Vi er taget til den storslåede diamantmine Møni i Sibirien i det østlige Rusland. Og som I kan se bag mig, så ligner det jo et kæmpe kolosseum, som vi kender det fra gamle dage. Men hvordan er det lige, de her miner de bliver produceret? Jo, jeg har allieret mig med russiske Alexander Rodnikov. And Alexander, how do you produce these diamonds? Wow! Thank you so much. Det Alexander han siger, det er, at det er jo i bund og grund af rent kulstof. Kulstof, som ligger 100-200 km nede i jorden. Når det har lagt der i mellem 1-4 milliarder år, så bliver det lige så stille presset op gennem jordoverfladen. Og hvis man er heldig, så bliver det ikke brændt op af en vulkan. Og så kan man altså finde stykker med små stykker diamanter i, som man så sender til fabrikken, hvor de bliver udvundet. Og så lidt mere uddybende. Jordens yderste lag, litosfæren, består af jordskorpen, som vi kender den, altså kontinental- og oceanplader. Men lige under den, der finder vi en mere blød og plasmatisk del af jordens indre. Det her diamantvinduet ligger, som det bliver kaldt, cirka 150-220 km under jordens overflade. Her bliver de aller fleste diamanter produceret. Det sker via kemiske processer og et højt aktivitetsniveau fra jordens kappe. Så bliver diamanterne ved hjælp af magmatiske strømninger og eksplosive udbrud fra vulkaner presset op gennem jordoverfladen og altså kan udvindes i diamantminer, som vi så før. Så vi kan altså konkludere, at der er en grund til, at diamanter er så sjældne og dyre. Det er nemlig en utrolig langvarig og besværlig proces, der finder sted i jordens indre. Tak fordi I så med.